Ja, der har lidt knas med, at håndbremsen den bremser uens på de gamle Mark II Aygoer. Det er ligesom på etteren. Det er simpelthen det er sjældent det håndbremskablet. Det er tit det er den her arm, der sætter sig fuldstændig fast. Den er nærmest kroget fast, den her. Jeg har jo aldrig set noget smørelse på noget som helst tidspunkt. Og det skal jo køre. Det skal jo nærmest køre helt vildt godt. Så når I skifter det, hvis I selv skifter det, så lige giv det en lille smule kobberfedt i leddet her, fordi så kommer det ikke til at ske mere. Det kan også være noget andet. Det kan simpelthen være, det har jeg været udsat for flere gange, at det er jeres, nu er der også kommet en ny på en på her, fordi det kan også være jeres hjulcylinder, der begynder at hænge. Og så kan bremsbakken, den kan ikke køre ind på plads igen, og så føles det faktisk som om, at man ikke kan slippe håndbremsen. Det er sjældent kablerne. Jeg har aldrig skiftet kabel på dem. Det kører på klat. Den her er gået lidt over 300.000. Har aldrig fået skiftet kabler. Det kører fuldstændig som om det er nyt. Rens det helt godt op. Lige gør selv en tjeneste og smør anlægspladerne, hvor de nye bakker skal sidde, fordi så kører de simpelthen lige så fint frem og tilbage. Ikke for meget, fordi det skal jo ikke ud på bremsbakken. Tips og tricks. Altid godt.